Lidt lavere. Kom. Godmorgen, lille herr Svang. Som fuglen, der pipper på grenen i dag. Ja, deres fugl kan de beholde selv. Hvor er korsbæltiden om B? Ja, deres fugl kan de beholde selv. Altså, det er ligesom det er en sætning. Netop. Præcis, Iben. Helt præcis, ja. Er du skæv? Tak. Lad os lige prøve at komme forbi den. Okay, vi kører forbi den. Vi tager det igen, Arne. Hylde og Arne. Okay, godt. Videre på bold. Nå. Fuck, du er stoppet af hovedet. Fuck, du er. Fuck, du er ikke lidt lort, der. Du godeste. Find dig selv. Jeg finder dig. Jeg finder dig, hva'? Ui, hvor kan man lege, når det gider ikke, du stopper det så hårdt. Der må forelægge en misforståelse. Vi sidder med min avis. Hvad kunne du tænke dig at bytte avis for et lille glas brændevin? Nu har jeg aldrig nu har jeg aldrig spirituose ved morgenbordet. Godmorgen, Oberst.